Halløj folkens, jeg kan Kort. Det her det er første episode af The Sims 4. Og i dag skal vi lave vores familie. Må ikke gøre den tyk. Men i hvert fald først tror jeg vi laver en voksen. Ikke 100 gram, og så skal jeg bare sige, at hvis nej, ja, vi skal have lavet en, så jeg kan ikke huske, hvordan man, så jeg tror man trykker sådan her, sådan der, ja, og så skal vi bare vide, det her, det er bare for sjovt, ikke? Så altså, så please lad være med at skrive i kommentarerne, hvis du sagde ikke noget grimt og sådan noget, så please. Fordi at så kan jeg ikke lide. Altså, det kommer jo bare til at være sådan for sjovt, ikke? Altså, det skal I huske. Så tror jeg, han er færdig, og ja. Han skal hedde Jeppe, og til efternavn skal han hedde Linse. Ja, og undskyld, hvis der hedder Jeppe, og jeg totalt fornærmet, men altså jeg prøver at gå efter lige nu, altså det er jo bare for sjovt, så jeg laver det her, ikke? Det er bare for sjovt, så lad være med at ja. And a prep kit op. Hun er sød. Nu skal vi næsten have. Nej. Skoppe. Og hun skal være sådan en helt normal kvinde. Helt normalt kvindemenneske. Nej. Nej. Og du skal bare vide, at der ikke er kamera på, fordi at jeg har bare ikke lyst at have kamera i dag. Så kreativ. Sådan der, hun godt lide at holde væk. Okay, så skal jeg have en ny spil. Nej, hun tror, skal være et lille barn, ikke? Hun skal være teenager, ikke? Derfor så kommer jeg igen, så ikke kunne vide, om det er et barn eller et barn eller et voksen, så det gør jeg ikke. Det skal være 2 børn, ikke? Ja. Han skal være en dreng, selvfølgelig, ikke? Nej, det må han ikke være sådan. Det er lidt for grimt. Lol. Jeg kan nogle briller, vel? Jeg skal have armbånd med. Skal jeg ikke have nogle briller, vel? Nej. Sådan der, ikke? Sådan ser den pænt ud, så jeg håber ikke, den egentlig, jeg tror faktisk, det er festtøj, men lige meget. Det var Weeba. Ja, det kan han rigtig godt lide, ikke? Ja, det kan han. Og han skal spas med. Det er sådan, han skal være, lige præcis. Så skal han også have noget lidt bedre tøj. Så skal han have noget bedre tøj derovre. Nej, jeg har en meget bedre idé til ham. Han skal være gammel. Han skal bare være voksen, ikke? Ja. Og der skal vi også lige. Han skal være sådan en,
Total mærkelig energi. Ja, det skal han nu, ikke? Altså. Sådan der, ikke? Så skal også lige have hans ting, det kan vende. Kan man ikke gøre sådan benene, ikke tykke ben. Sådan der, tyk numse. Kan også. Jeg skal også have nogle sådan. Jeg skal have tynde arme, så de kan lave. Selvfølgelig det, ja. Det skal være sådan. Mega fedt. Nu skal han have et navn. Et lavet mega fedt navn. Det ham tager vi bare til sidst. Så er det bare Emilie Numse. Emilie Numse, så ham der, han skal hedde Rasmus Numse. Og ham der, han skal hedde Stefan Numse. Det er bare en rigtig fin familie. De skal bare have et eller andet, ikke? Nå. Ikke. Ja, sådan der. Familien Numse. Verdens bedste familie. De skal bo alt for dybt herovre. Spyd på gaden. Flyt ind. Er du sikker på, at du vil? Selvfølgelig. Hvad? Numsehusholdning flytter. Er det mon det perfekte hjem? Selvfølgelig er det det. Selvom der måske ikke er noget, ikke, så er det perfekte hjem. Verdens bedste hus. Hvorfor? Er ham der her. Det giver ikke så meget liv. I hvert fald vi skal have vores egen mega flot hus, ikke? Ja. Vores egen mega flot hus. Fedt. Eller en, der godt lige vil sige mig, hvorfor der er 2 af de samme personer. Oh my god. Lol. Lad os nu bare sige, at det er helt normalt, og jeg er ikke så god til at bygge ting, ikke? Jeg starter med fundamenter, hvis det hedder det. Stille et rum eller vælge sådan. Nå, så stiller de bare. Altså jeg tror bare vi sådan i starten bare tager et sådan random rum. Det er flot køkken. Det køber vi da, ikke? Sæt køkken her. Døren, den skal være herovre. Det er bare verdens fladeste køkken. Ja. Rigtig flot. Kan plads et fundamenter.
Det er jo fundamenthøjden. Okay. Lige meget, vi tager bare ikke fundamenter. Vi skal bare have noget helt normalt. Undskyld for min stemme. Jeg tror bare, jeg er en lille smule forkølet. Jeg skal ikke engang være. Det er sådan en helt normal dør, tror jeg. Bare vi tager. Sådan der. Det er en dobbeltdør, hvis man kan kalde det. Hvor langt er den her? Okay, lige meget, bare den her er. Det kan lige så godt være lidt. Jeg tror, de er lige store, sådan cirka. Så laver vi også sådan en rum her. Jeg skal badeværelse bare være. Så jeg ved, at jeg ikke er så god til at bygge i The Sims. Nu skal vi gå rundt med. Bum. Og herinde skal vi have. Og så nej, selvfølgelig skal vi også lægge på gulvet. Der er gulv. Det er godt. Gud. Ved hvad, Røvns? Den her episode den slutter med, at vi får lavet så meget. Men resten laver vi i den næste episode af The Sims. Så hvis I kunne lide videoen, må jeg rigtig godt like videoen. Og hvis I kunne lide den, må jeg også godt like. Og subscribe for mere. Okay, nu bliver jeg mega egoistisk, men undskyld mig, hvis I kunne lide videoen, må I godt sætte en like. Men ja, der er ikke mere at sige.